Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dagens video skal jeg både vise jer, hvad jeg skal på til fastelavn, som det er søndag. Hvis I siger, at det her klip er filmet om lørdagen, fordi som jeg har sagt i videoen i fredag, der vil jeg til de to ting i en video, hvor jeg viser mit kostume og snakker om fastelavnsfesten. Det her klip, der filmer nu, er filmet om lørdagen, hvor jeg viser mit fastelavnskostume, og så optager jeg, hvor jeg snakker om fastelavnsfesten mandag, hvor videoen kommer op. Så hvis jeg har to forskellige outfits på, så er det derfor. Men det er bare lidt nemmere at vise kostymet i dag, nu hvor det skal pakkes ned, fordi vi skal hjem til vores mormor og morfar, eller min mormor og morfar. Og så hører direkte i morgen. Vi får lov til at se mit kostyme. Og jeg må den her give med det samme, hvad jeg skal være, for jeg vil gerne lige have, at I gætter det først. Men jeg sender prøver på det, og så siger jeg jo sådan først til sidst, hvad jeg skal være. Kostymet er købt over Tema Shop, tror det hedder. Men det var et dyrt kostyme, der kostede sådan 400 i alt. Og min lille søster skal være det samme. Næsten det samme. Vi bor næsten ens. Men det kan jeg fortælle jer om bagefter. Først kan jeg vise jer det her skørt, skal jeg på. Sådan en fin skørt, som når mig cirka til knæene. Jeg troede, at da jeg købte den, var lidt yngre. Men det er også one size, så Anna kan passe den. Så. Ja, og der har min lille søster fået den her lyserød. Men det er stadigvæk samme. Bare lyserød. Så hørte der sådan et hamsterkæde til her, man skal rundt om halsen. Agtig. Jeg gider ikke lige pakke den ud. Men den skal man sådan have rundt om halsen. Og så nedunder skal jeg have bare store strømbukser. Og så en jernærmet hvid trøje. Og lige nu aner I nok ikke, hvad jeg skal være andet end bare en, måske en fin dame og sådan noget. Men nu viser jeg nok det, der får jeg til at gætte det. Nemlig den her lyserøde trøje, hvor der bagpå står Pink Yadis, og det er fordi, at mig og min søster skal være Pink Yadis fra Grease, hvis I kender den film. Det er en meget gammel film. Jeg har ikke selv set filmen, men jeg har set musicalen med den nede på Frøbær, og den var sindssygt god. Og lige siden har jeg været sådan vild af Grease og sådan noget. Og så fandt jeg det her kostume, eller den her jakke i hvert fald, hvor jeg stod Pink Yadis, og jeg tænkte, det var da lige noget for mig og Sabrina. Og så fandt jeg sådan en, det er ikke sådan Squeeze nederdelen, eller Pink Yadis nederdelen på en måde. Det er bare sådan en 80'er nederdelen, som godt kunne passe til jakken. Og så på billedet af den pige, der havde nederdelen på, hun havde sådan en jange med hvid trøje på til. Så det tænkte vi godt kunne passe til. Så det er på vores kostyme. Og vi har prøvet det på, da pakken kom hjem for sådan cirka en måned siden snart. Der prøvede vi det på, og det så virkelig fedt ud, og jeg glæder mig til at have hende outfittet på samlet. Men så i håret, så skal jeg have det her hårbånd i. Men vi går nu ekstra ud med hår, fordi i aften, når jeg skal i bad, altså for mig lørdag aften, så har jeg spurgt min mor om, at hun kan gøre en masse små krønner, eller ikke krønner, små fætninger i mit hår. Så dagen efter, når jeg tager fætningerne ud, så har jeg en masse krønner, forhåbentlig både pænt. Og så vil jeg have det her hårbånd på til, fordi det er sort til min nederdel. Det er sådan lidt 80'er. Grease-tasserne, så videre-agtigt. Og så var jeg lidt i tvivl om med smykker, men nærmest eneste, jeg sådan kunne finde på billederne og sådan noget, at nogle af dem havde de her sådan store ringøring i. Og så de andre kunder kommer jeg bare til at have sådan nogle stenøring i, så det er ikke så tydeligt, så det er kun at det yderste kunde, hvor jeg har sådan øring, store øring i. Og så ender så har jeg ikke flere smykker i, fordi jeg kommer til at have handskerkæde på, så jeg kan ikke have handskerkæde på. Og jeg tror ikke, de sådan går med ringe eller armbånd. Det var lidt svært at finde på billederne. Og så hvis I ikke har opdaget det, så har jeg også taget lyserød nanak på. Den er faktisk lidt mere lyserød end jakken, men det går nok. Jeg tænkte sådan, de gik sådan med kraftige skrigende nine. Og så med makeup, der har jeg fået nogle billeder også. Der er det også sådan skrigende farver. Sådan skrigende lyserød øjenskygge, og så lidt længere eyeliner og kraftige øjenvipper og øjenbryn og sådan noget. Jeg kan altså ikke give til med øjenbrynene, fordi de synes, jeg er mørke, når de får mig. Og jeg kan give og farve dem, fordi de føler, at de bor sorte. Og det synes jeg ikke er kønt. Men jeg vil prøve at jette sådan en lyserød øjenskygge. Og så jette eyeliner. Og så selvfølgelig mascara. Og så bare min normale base, hvis jeg kan kalde det. Ja, det tror jeg, det hedder. Hvor med foundation og andet. Så det skal nok være spændende. Det er nok make-up'en, der nok bliver sværest. Den er jeg også spændt på.
Og så hårdt krydser jeg virkelig fingre for, at det får fat med kunder. Jeg vil i hvert fald tage en masse hår, og give en hårspray, hedder det, så vi holder hele dagen. Det var mit kostume, og så, ja, jeg skal nok filme, når jeg har fået fætningerne i mit hår. Og ellers så går næste klip, hvor jeg snakker om festen. Så vi ses efter festen. Fastjavnsfesten. Hej hej. Så har jeg fået 4 fætninger. Jeg har lige været i bad, og I skal se bort fra, at jeg har undertøj på. Og jeg har fået 4 fætninger, og jeg har også lige skiftet ørering. Så jeg kunne skære en stor på. Så vi må krydse fingre for, at det er på nogle pæne grunde i morgen, og at det ikke er forfærdeligt at sove med. Så ja, jeg håber på, at det bliver pænt i morgen. Så vi ses bare igen efter fastjavnsfesten, hvor jeg snakker om det. Nu er det mandag, og jeg skal snakke om, hvordan fastjavnsfesten gik i går. Og det var en rigtig god fastjavnsfest. Vi starter bare med det samme, og vi starter med om morgenen her søndag, altså i går. Da jeg stod op, så går jeg det her parret. Spiste morgenmad, tog tøj på. Går de det sidste kør. Og så kørte vi hjem til min mormor og mor for der ved 11-tiden cirka. Og så spiste vi frokost for dem. Jeg ved, hvad var den tandtiden, tror jeg. Og så kørte vi om til vores fastjavnstøj, mig og mine søster. Og jeg tog mit fastjavnstøj på. Tog mine fætninger ud. Og jeg havde faktisk sådan en fin grønner, selvom jeg havde ikke håbet på, at de var både større og mere fyndige og sådan noget. Men man kunne stadigvæk godt se, at jeg havde grønner. Så det var jo sådan fint nok, men jeg havde nok regnet med, at det var lidt tydeligere og sådan større grønner. Men det er nok lidt svært at få med fætninger. Også med mit korte hår, så skulle man have flere fætninger. Men jeg synes, det var sådan fint nok alligevel. Man kunne godt se, at jeg havde grønner. Og så gik jeg ud og tog make-up på. Og jeg synes også, at make-upen burde sådan nogenlunde. Og jeg synes også, at inden det endelige resultat også blev meget pænt og jænet meget godt i originale pinjatis. Men så tog min mor nogle billeder af mig og mine søster, og dem kan I så se her. Jeg synes selv, at resultatet som sagt blev rigtig godt og pænt, og jeg synes, det var meget cool, og jeg følte mig også sådan cool, fordi pinjatis er jo sådan cool-agtig, hvis man kan kende det. Det kan man vel godt. Så ja, hun tog nogle rigtig gode billeder af os. Og så derefter, så kørte vi over til Skanderbyen Skone, hvor fastjavnsfesten jo blev holdt. Ja, vi, vores mormor kom jo med, fordi hun var med hvert år. Så var mig, min mor og mormor og min søster. Og Skanderbyen er lige ved siden af, hvor min mormor bor, så derfor kørte vi hjem til hende først. Så vi kørte derop til Skanderbyen Skone. Og så, da vi kom, så fik vi min mormor var betalt, og vi fik sådan et nummer på ryggen. Det skal Anna have, så de forskellige farver, efter hvad for en Anna man er i. Nu hvor jeg er voksen, faktisk allerede derude, så efter man er over 15 år, det er noget nyt, de har fået jævet, så man er voksen allerede der. Så der fik jeg grønskin på, og min nye søster, som er under de 15 år, hun er jo 14, til næste år skal hun på, hun kommer faktisk på voksenhånden. Så fik hun en, var det lyserødende blå, jeg tror det var på skin på. Og de så rødder til de små, altså dem under 8 år, tror jeg det var. Og så der er vi kommet ind, så satte vi os ved nogle bord, og så sad vi der og ventede til det startede. Og så startede det med, at på Sandelsen på Haring kom, de kommer hvert år. Det er super hyggeligt, og de sådan lige optræder lidt og sådan noget, det er meget hyggeligt hvert år. Og så er der catwalk, hvor man går en scene, og så kan på Sandelsen på Haring lige bedømme og se ens kostyme, fordi så er der senere på dagen, eller eneste kostyme og sådan noget. Så de skal lige se kostymerne. Og så derefter så sår man katten og tønden. Og fordi jeg er på voksenhånden, så skulle jeg vente til sidst for de voksne. De voksne står katten og tønden, så nogle af de sidste. Min lille søster, hun er ikke voldsomt glad for at sove på tønden, men hun prøvede. Så det kiggede vi lige lidt på, og så bare også de andre blev sort ned. Og så, ja, jeg ved ikke, hvor lang tid det tog. Det tog måske 10 minutter. 20 minutter. Så var de så ned, og så var det de voksnes tur. Og der var faktisk ret mange voksne, så til jer, der synes, at det med at kisse ud, og så katten tynd og barnligt, så skulle I bare se, hvor mange voksne rent faktisk har kædt ud i går, og så katten tynd, fordi ja, altså, man kan jo sagtens kæde sig ud, også som voksen. Altså, det er ikke nogen regler, eller nogen aldersgrænse. Jeg fandt ikke ud i Skanderbyen, der er ikke nogen aldersgrænse. Der må voksne også kæde sig ud. Hænderen gerne må de godt, fordi
som H.C. Andersen også sagde i hans optræden, at er, eller som H.C. Andersen også sagde dengang han jævede, er at jæve, nej, at jeg er at jæve. Altså man må gerne jeje og kæse ud og sådan noget, så når man er voksen. Man skal altid huske sit børnehjerte indeni. Det skal man ikke smide væk, fordi så bruger man for tiden, ikke? Efter min mening i hvert fald. Når man videre, så var det min tur til at tage kanotøren, og der var to tønder, en til damerne og en til herrerne, hvilket faktisk var meget rart, fordi hvis andre samtidig så kan man tønde sammen, og så damerne og herrerne, så ville det gå an for stærkt, fordi herrerne kunne stå tårerne også. Herrernes tønde burde også stå ned før vores, så det giver mening. Men der stod vi og kattene i tønden, og det tog mig lige med nogle forsøg, inden den kom ned, fordi vi var voksne her, får nok en ret tynd, eller ikke ret tynd, en ret tung og stærk tønde. Det er også en meget større en, end nogle af de andre havde. Det tog i et forsøg. Man fik nogle sager. Jeg tror, jeg ved ikke, hvor mange sager jeg nåede at få. Jeg nåede at få 5-6 sager, inden den var stået ned. Men desværre på jeg hverken kattekongen eller kattedronning, så jeg fødte på nogle tidspunkter, jeg var tæt på. Det var lidt svært, fordi det skete ikke i år. Sidste år blev jeg jo dronning, fordi nærmest på mit første sag, så jeg bunden ud. Det var ret imponerende, men nok fordi nogle af de andre før mig så, og så var den allerede styrker. Men i år var den lidt besværligere, fordi bunden, det tog tid før den fandt ned. Fordi det var nærmest sådan siden vi tog først, og så kom der åben med en til tønden fra siden, i stedet for på bunden. Så da vi var færdige med at sukke den tønden, så fik man fast jævnsboller, og man kunne få sådan duos eller solavand. Så vi fik fast jævnsboller, og jeg fik en solavand. Ja, når jeg, man fik også sikposer og så noget i tønden. Og i børnenes tønder, så var der sådan en sikposer, og i de voksne tønder var der sådan en jegen bar, tror jeg det hedder. Men ja, så efter med at spise fast jævnsboller og så videre, optrådte H.C. Andersen lige igen. Der var kåring af konger og dronninger, altså kattekonger og kattedronning. Og så til allersidst, så var der kåring af pæneste udkending. Og desværre var jeg ikke en af de pæneste udkendinger, som jeg ikke havde håbet, for jeg synes, at også mit kostyme, eller Sabrina og jeg, og mit kostyme var virkelig pæn. Vi var jo det samme, cirka det samme. Men desværre ikke. Men ja, jeg har en plan om, jeg måske er det igen til næste år, men der, at jeg ikke synes, det er spændende at passe jævn til næste år. Der er jo 20 til næste år. Og måske man udskærer jo ting for, eller ting for jævnt, men måske også for det hjemmefra og sådan noget. Det ved jeg ikke. Men kunne ikke håbe, at jeg var flyttet hjemmefra på det tidspunkt. Men jeg ved ikke, om jeg stadig på det tidspunkt synes, så jeg gamer ud. Men hvis det er, hvis jeg synes, så tror jeg, at jeg får det, så vil være det samme, jeg står igen. Fordi for det første, man kunne synge lidt dyrt, og for det andet, er det lidt for stort til os, så vi kan sagtens passe det i mange, mange år. Så på grund af, at det har været lidt handdyrt, for det kostede 400 kroner, for både, eller bare for en jakke, og nederdelen, og så sådan en, halskæde der. 400 kroner for de tre ting. Men ja, fair nok. Jeg tror bare, vi bruger det igen til næste år, for det spørger vi ikke tænke på at købe nyt, sådan noget. Og så kan vi altid gøre noget andet ud af vores hår, eller måske tage en anden trøje ned under, eller sådan noget, den stien, så vi så ser lidt anderledes ud. Fordi efter der, hvor vi havde pænest udkending, så var det egentlig slut, og så tog vi hjem til min mormor og morfar, og så kørte vi her hjem igen, og så var der ikke mere for stjern, så da vi kom her hjem, så pakkede vi det ud, og jeg sappede af, og sådan noget. Så ja, det var fast jævn på Skanderbøndens skoene. Her dykker vi fast jævn, og det er hvert år. Hvad synes I om mit kostyme? I må meget gerne støde, hvad I synes nede i kommentaren. Og så hvis I har kædt jer ud, nu ved jeg ikke, hvor unge I er derude. Jeg føler lidt nogen af mine seere er lidt sådan ændre sådan voksenalderen, så jeg tror ikke, I kædt jer ud. Men til jer, der gør, I må gerne skrive, hvad I har været kædt ud som. Og ellers så vil jeg lige nævne, at jeg nok så er min fast jævnspynt ned i morgen. Ja, så ved jeg godt, at jeg kun har haft det op i cirka en uge, men ja, jeg synes, det har været op i den tid, det skulle være. Og nu får jeg også besøg her på fredag, hvor jeg egentlig ikke har lyst til at have pynten op. Jeg kunne selvfølgelig også vente med at tage ned til en af de andre dage i den her uge, men jeg har bare så mange ting, jeg skal den her uge, og i morgen er nok den eneste dag, hvor jeg ikke sådan skal noget hele dagen. Det burde tage ned i morgen, men jeg synes også, det er ja, god nok tid, at det har været op. Jeg håber på, at jeg kunne give videoen. Smid meget gerne et like, så godt kan I de her videoer. Også hvor jeg snakker. Og jeg håber på, at jeg kunne give sådan det her lille twist i den her Fasejavns video, hvor jeg både viser mit kostyme og snakker om det i et samme video. Hvor det peger at være to videoer delt op i
begge to. Så jeg håber på, at I synes, det var lidt spændende og lidt anderledes, at det var i en video. Og jeg håber jo ikke på, at den her video har blevet an for jer, men det må jeg finde ud af, når jeg redigerer. Men også hvis du er ny og ikke har blivet nær til min kanal, så meget, må du meget gerne gå ned og abonnere til min kanal. Det vil støtte mig rigtig meget, og det vil gøre mig rigtig glad, og det vil gøre sig nogle nemmere at finde videoer og se dem lige først. Men det er gratis at abonnere, og man kan altid fortryde, hvis man ikke kunne synes, hvis man ikke synes, det var spændende eller sjovt alligevel. Og ellers så håber jeg på, at I har det godt. I synes mig en stor Peter Snakker-fan, og at I passer rigtig godt på hinanden. Ellers så ses vi på onsdag, hvor det faktisk er Valentinsdag, og jeg så også i år en lille Valentinsvideo på onsdag, som jeg normalt egentlig ikke fejrer Valentin. Eller sådan, at når vi gør noget sådan ud af det. Men jeg synes bare, det går lidt hyggeligt. Og bare, jeg er jo lidt Valentin. Selvom vi er bare hjem, selvom vi er bare hjemme på onsdag, men det kunne være meget hyggeligt at filme hyggeligt på en dag. Så den video kan jeg glæde jer til. Og ellers må jeg have en fortsat god dag og en fortsat god ferie til jer, der er ferie. Og til jer, der først har ferie i uge 8, så håber jeg på, at I har haft en god weekend. Men ellers så ses vi på onsdag, som sagt. Ha' det god festival, eller genfestival, eller hvad nu man siger. Og vi ses. Hej hej. Elsker jer højt. Tak for jeres kære nedstøtte. Hej hej.